Nå, jamen du bliver Så slået. tørner jeg da bare, jeg kan godt mærke. Ja, men det er du velkommen til. Jamen, stilet. Vi har fået et nyt medlem. Vi har fået et nyt medlem alle sammen. Hallo, jeg er ny. Hallo. Vi har et nyt medlem. Jo, kommer du? Jamen, jeg er lige blevet bandemand. Så må du ikke være en del af... Tobias. Jeg tror, jeg skal gå nu. Skal hej til vores nye medlem. Nå, Ja, han hej. gider ikke mere. Hej. Han lever allerede. Det koster 5 millioner. Ja. Vi skal væk. Vi skal væk. Nej, jeg skal med. Jeg skal med. 5 millioner i udvikling. Hvad laver du? Jamen, jeg blev medlem, og så gik jeg igen, og det koster om bare 5 millioner. Nej. Du kan lige lukke den, I just satisfied through the... Hey, KMK, jeg sætter kursen op til... hvad fanden er det her? Den der mekaniker oppe i sagen, jeg får fikset mit køretøj. Skøre skruer, de skøre. Ja. Modtaget. Er han ikke lige med på arbejde? Hvad hedder det? Det gør Bravo 44 plus 2. Os. Skal du nu også ret, Nu John? stiller jeg bagerst i køen, jeg sagde det først, altså. Men vi har Markus eller Magnus eller Markus eller hvad han hedder med. Markus. Ja, Markus. Der var Vi har Markus med, mand. Mod med. Nej, det er fandme jeres nye kælenavn. Dig og Markus og... Ja. Og vi lægger nummer 2. Vi lægger stadig nummer 2. Vi skal... Når vi det. Når vi det. Kom så. Op. Yes. Jeg sidder med sides. Jeg prøver at komme foran i køen, eller hvad fanden sker der? Ja, vi kan. Plads, mand. Kan de Ja, vi kommer. Det er mig, der kommer først. Vi kommer. Det kører. Så. Så for fanden. Yes. Fjern dig. Flyt dig. Hårdsving, højre. Højre. Venstre. Yes. Skal vi... Og tag livet. Tak vejen. Vi går på pit. Skal vi... Nej. Jo, vi lægger dem ind! Vi lægger nummer 1. Der er nogen, der... Ej, du kan godt køre frem og så ind. Gør ikke ind. Ind. Big super blowout. Skal du sprøjse til, eller hvad? Nej. Wow. Ja. Ikke begynde på noget, altså. Skal du sprøjtes? Skal du sprøjtes, eller hvad? Derop. Nej, du skal heller ikke kigge, hvad der Ja, man kan godt se forskel på vores i hvert Jeg fald. er ikke bange for at sprøjte. Det kan godt være, at den er lille, men den har meget i sig. Det ved jeg ikke, fordi de har jo... Ja, det er ikke Starksen, det er Garlsen, ikke? Det er nemlig. Jo, men jeg er rigtig god til at udnytte sådan noget stort der. Og jeg er god til Det er at derfor, udnytte Connie hun noget ringer småt til mig noget. Så lad mig se din sprøjte. Jeg kan ikke engang komme med et navn på dig. Hvad sagde du? Sagde du, at Du skal du ikke... er god til at bruge den på noget småt noget, hva'? Nej. Det var ikke det, jeg sagde. Okay, ja. Nå. Farvel til dig, altså. Godnat. Der ligger du fandme godt. Godnat, ikke, altså. Jeg tror, du har slukknappen. Siger vi tak for i aften. Wow. Stop det der. Come on. Stop Læg dig. Nej, der er to. Op. Læg dig ned. Stop resisting. Du bliver ned. Bliv ned. Nej, det går ikke det. Bliv ned, altså. Ja, godt lavet. Haps. Lige gennem gitter det en gang, mand. Du bliver bare liggende. Rigtig fint. Prøv en kraftig med brændslukker af. To nede. To nede. To ned. Jeg tror sgu skuddet er gået igennem mig, altså. Nej. Connie. Ja, Fanny. Du kan godt rejse op igen. Skal du have med tanken, eller hvad? Connie, rejse op, Connie. Kom så, Connie. I må have en god dag. Jeg tror, hun er blevet skudt. Det bør ikke være lige nu.
Jeg tror, hun er blevet skudt. Totalt mig. Jeg kalder Cap på den der. Hun er ikke blevet skudt. Jeg kalder Cap. Ja, selvfølgelig. Hypokonderi. Det virker ikke. Hvad skal du med mig og Connie? Vi tog mange billeder sammen. Det har jeg ikke noget. Hvad mener du med, du ikke har nogen? Har du kun taget billeder af mig? Ja. Nej, du har ikke. Kom nu. Og så uden tøj på, han også tager. Ja. Og de der boudoir-billeder, ikke? Det er han. Så kan fucking være, mand. Det er svans. Okay, giv mig 1 sekund, Så så hvad finder jeg fanden det er det, der sker? Bare lad ham ligge. Bare lad ham ligge. Nej, Bare lad dem Hvad ligge. sker der? 97, ja. Bare lad dem ligge. Fjern ambulancen. Hallo, der kommer ildebrand. 4 mand nede ude foran hospitalet. Bare lad dem ligge. Bare lad dem ligge, de små svanser, mand. Jeg er lige i gang med at operere på Jeg smider mod småt brandbar. Jeg smider mod Jeg tror bare, jeg er på et stop for i dag. Har du dårligt til at køre, mand? Hold din kæft, mand. Den taber. Så det her. Men jeg har faktisk også prøvet at se, der er også et andet outfit. Du skal den anden vej udenom. Den anden vej. Ja, men prøv at se, jeg har også fået Ja. Prøv at se det her. Han kørte mærkeligvis ind ad døren lige pludselig, og så ligger hans bil der, og nu har han lige kravlet ud, og nu... Altså, han prøver at komme igennem der, jeg ved ikke... Han har tabt sutten. Det tror jeg også. Hvordan finder jeg ud af det? Nå jo, der. Prøv lige at berolige om lidt her. Ja, det tror jeg lige. Du skal dreje til din venstre. Din venstre. Kom, så rolig nu, rolig nu. Bare slap helt roligt. Rolig, ja. Stille og roligt ned her. Ja, det er godt. Helt stille og roligt. Perfekt. Står den der. Ja. Altså, han kunne heller ikke... Han holdt imellem de der telefonboksene derovre, begge to, og så må man ikke kunne finde ud af at køre ud derfra. Hov! Nå. Ja. Du så det godt, ikke? Jo, så kan man bare se. Altså, vi er enige om, der var en bil der lige før. Jo.